Jamen, lige siden jeg har været en lille barn, der har mig og min far, vi har altid haft en stor interesse for frimærker. Siden han er gået bort, så er den passion for frimærker, den er bare vokset, hvilket så har resulteret i, at jeg bare har en kæmpe frimærksamling nu. Det elsker jeg virkelig. Min far, han arbejdede på et posthus hver eneste dag, så ville han komme hjem med en helt ny samling. Det var far og søntid, altså, det var det virkelig. Frimærker, det er mere end bare et stykke papir, det er kunst. Altså, når jeg sidder med det, så sidder jeg og beundrer de fine farver og den måde, det er lavet på og designet i det. Når jeg tænker på frimærker, så tænker jeg på min far og på min familie og fællesskab og den frihed, der er i bare at kunne komme hjem og så bare hygge sig med det, altså. Når folk de kigger på deres fortid, så tager de måske et fotoalbum frem, hvor jeg tager mine frimærker frem, og så sidder jeg og tænker på, det var det, min far kom med dengang på min 4. års fødselsdag. Og det var bare sådan, jeg husker det. Et frimærke fra Island. Til start med kunne jeg ikke helt forstå det, men eftersom jeg selv sidder og studerer det, så kan jeg virkelig godt se den der kunst, der er i selve det her islandske frimærke. Jeg tænker på ham hver eneste gang, jeg kigger på det frimærke. Jeg er Jens Knudsen, og jeg er frimærkesamler.